Velkommen til Samfundstanker. Det er fredag den 30. september, og dagens gæst det er Mia Gal Grandal, og vi skal diskutere de langsigtede konsekvenser af coronaledlukninger. Mia er kant med og speciallæge i psykiatri, og så er hun formand for den forholdsvis nye lægefaglige tænketank Atlas. Velkommen til, Mia. Tak. Um, I har i den første del af jeres I blev skabt hvis nok under corona, er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Ja. Og I, har den, i den første del af jeres virke beskæftiget jeg meget med med corona. Men det er jo ikke en corona-tænketank, det er en sundhedsfaglig tænketank, Og der begynder nu at komme masser af analyser om andre ting. Og det skal vi øh, i den sidste del af vores samtale også tale om, hvad det egentlig øh, er, øh, I skal lave øh, i fremtiden. Læg, ja. mærke, læg mærke til, at jeg sagde at jeg ikke fremadrettet altså i fremtiden, yeah. uh, det er, fordi jeg bliver skældt ud. Når vi så kommer til at sige fremadrettet, så skriver folk til mig. Nå, no, uh, det? Fordi det? <laughs> det ord må man ikke bruge. No, okay, det skal <laughs> Ej, det er, jeg synes også, det er... Det, er, det, det kan det, vi snakke om bagefter. Ja, det kan vi. Uh, Så, uh, men vi starter alligevel med at tage udgangspunkt i, i det, Det efterhånden en del analyse, jeg har lavet om forskellige aspekter af, uh, hvad skal vi sige, evaluering af... Uh, fremskaffelse af evidens vedrørende coronapolitikken. Ja, altså vi har været optaget af konsekvenserne af den førte sundhedspolitik under ja. corona. Ja. Øhm, men vel ikke kun sundheds. I har været optaget af de sundhedspolitiske at, at, at de sundhedsmæssige konsekvenser af den førte politik. Det er jo ikke kun sundhedspolitik. Altså lukning nej, nej, af skoler er, er jo ikke sundhedspolitik, for eksempel. Øhm. Øh, ja, altså det har jo været en del af håndteringen af corona, at ja. man valgte at lukke skolerne, så det tænker jeg nu det har. Men ja. Nå, okay, du, du vil kalde det sundhedspolitik, det er fair nok. Ja. Øhm, jeg er særlig optaget af det, der handler om børn, så måske kan vi tage, starte med at tale om det. Ja. Altså, sådan som jeg oplever det, nu må du fortælle mig, hvis du er uenig, men sådan som jeg oplever det, så var argumenterne for skolelukninger, som jo er noget af det, der har ramt børn særlig, særlig meget, øh, eller påvirket dem særlig meget på. Øhm, Argumentet for skolelukninger, og sådan set også for lukninger af, af, af daginstitutioner osv., det er, øh, at øh, hypotesen eller tanken var, at børn de smitter hinanden, og øh, de smitter voksne i skolen, og bliver smittet af voksne i skolen, og så kommer de herefter hjem og smitter deres bedsteforældre, og det er dem, der bliver hårdt ramt af sygdommen. Man vidste sådan set godt på det tidspunkt, at børn, at øh, corona var ikke særlig farlige for børn, men argumentet for alligevel at lukke skoler, det var, at børn, hvis de er tæt på hinanden i skoler, så vil det nok være en, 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 en kilde til voldsom smitte, og, og så kommer børnene hjem, og så smitter de nogen, for hvem det faktisk er alvorligt, og derfor lukker man skoler. Synes du, det er en fair opsummering af begrundelsen for at lukke skoler? Ja, ja, det var det, som var argumentet. Ja. Men der tog man udgangspunkt i øh, den erfaring, man havde omkring influenza-smitte hvor det er sådan at de primært er børn der driver smitten i starten, men men sådan er det ikke for corona. Nej, okay. Og sådan var det ikke heller ikke på det tidspunkt. Og øh, så så det argument, øh, men i hvor høj, øh, hvor lidt driver børn smitten, når man så sige? driver det slet ikke smitten, eller hvad hva, hva, altså, hvad ved vi? De? Øh, den viden vi har og som man også havde på det tidspunkt var at, øh, at børn som udgangspunkt ikke driver smitte med corona. Ja, ja, ja. På hvilket ja. tidspunkt havde man den smitte? I starten. Uanskyld, den i starten. Helt det, i starten? Altså i marts 2020, der vidste det, man, at børn ikke drev? Øh. Det var ret tidligt, at man faktisk vidste, at de ikke bidrog til at sprede smitten med corona. Øh, og det var også derfor, at man allerede helt fra starten i USA, ved deres øh, selskab på børnelæger, meldte ud, at man ikke skulle lukke skolerne, fordi det ikke var børn, der drev smitten, og fordi de ikke blev syge, og fordi de ikke kunne tåle at være derhjemme. Øh, det, det meldte man ud helt fra starten i USA. Okay. Øhm, men der blev og... jo også lukket skoler i USA, gjorde det ikke? Jo, um, men ikke alle steder, men jo, det gjorde der. Det gjorde der. Men, okay. uh, men, men børnelærende selskab i USA var ude at melde det ud. Mm -hmm. uh, og, uh, og Det var omkring Omikron... der var det ikke også, undskyld, var det ikke også sundhedsstyrelsens uh, position oprindeligt, at, at man ikke skulle lukke skoler i Danmark herhjemme? Jo, det, det, det talte imod ja. at, at lukke skolerne. Ja. Uh, det var mens man stadigvæk holdt fast i proportionalitetsprincippet. Mm. Men, men den viden, man havde på det tidspunkt, var, at, øh, at børn ikke som udgangspunkt drev smitten. Og det er faktisk, altså med omikron, som jo er en mere, mere smitsom variant, der er skiftet billedet. Øh, det er også den variant, som folk ikke er blevet så syge af, og som ja. hvor smitten er spredt så hurtigt i samfundet. Øh, men med de tidligere varianter, der, øh, der, var, det, altså, der var, det, var børn ikke så smitsomme de producerede ikke lige så meget virus, og de, de, de var ikke så modtagelige for virussmitte, så derfor så var det ikke børnene, der drev smitten. Det var primært, når man blev smittet, var det de nære kontakter derhjemme, eller folk fik det fra deres arbejde og bragte det hjem i hjemmet. Men de undersøgelser, der er lavet, har vist, at, at det, det primært er voksen til voksen eller voksen til børn. Ikke børn til børn, eller børn til voksne som udgangspunkt. Så det okay. kan man ikke sige, at der ikke var nogen børn, der smittede nogen, men det var som udgangspunkt mm. vokse. Ja, ja der det, det, det er klart. Det, det forstår jeg godt. Ja. Øh, altså, i et samfund med millioner af borgere, der, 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 der vil være helt usandsynligt, ja. hvis der altså er ikke er nogen det børn Altså, det omkring efter, altså fra syv års alderen, så begynder det, børnene stille og roligt en voksne mere og mere, men de små børn smittede, smittede som udgangspunkt ikke. Undskyld, fra hvilken alder? Syv år. Syv år, syv okay. syv og det er, det, det er jo det, er jo der man begynder at gå i skole, Ja, år. Det, ikke? det kan du selvfølgelig argumentere ja, for. Ja. ja, men men stadigvæk så er det, altså så det, det er sådan en, en gradvis ændring. Det er ikke sådan at man så som syv år smitter lige så meget som en voksen. Det er en sådan gradvis ændring op imod. Åh øh, oh, okay, så ja. det, det bliver ja, mere og mere og mere. Ja. Øhm, okay, så det var i hvert fald den viden man havde på det tidspunkt, da vi skrev analysen omkring øh, skolenedlukninger og og hvorvidt børn smitter. Og hvornår skrev I det ind? Det var I. Det kan, det kan tak, vi se Jeg har dem alle sammen her. <laughs> ja, det var helt i starten, da det var vi helt blev i stiftet. Ja. Ja. Altså, vi var meget optaget af skolenedlukningerne i starten, fordi at, at vi vidste, at det vidste man allerede helt fra starten, at det ville have alvorlige konsekvenser. At ja, det var i hvert fald øh, en stor risiko for, at det kunne have alvorlige konsekvenser for børns mentale helbred. Ja. At den der hedder børns rolle i smittespredningen, den er ja. fra august øh, ja. 2021. Ja, så det, det er det. jo sådan set, det er jo ikke helt tidligt i, i forløbet. Det er... Nej, det var i forhold til, hvornår vi blev stiftet. Ja, det var ja. i starten, da vi blev stiftet. Ja, ja, okay, så forstår jeg. Der har vi skrevet ja. det. Ja. Så Der, I, er vi, I blev stiftet det omkring? Vi fik ideen i, foråret, mm. det år. Ja. For, for, foråret 21, så, ja. så et, et års tid inde i, i forløbet. Et halvt år. Ja. Altså jo, inde i inden corona. For, ja. ja. Yes. Øhm. Så... Øhm. Så man kan sige, når man skal træffe sådan en beslutning og man skal lukke skoler, så er der jo øh, to sider af medaljen. Den ene det er, øh, vil det have en gavnlig effekt, og det gavnlige det vil altså så være, at smittespredningen. Øh, den anden side det er, øh, vil det have øh, er der nogle andre nogle negative konsekvenser, der trækker den den anden vej. Og det er jo øh, ret indlysende, at hvis børn ikke går i skole, også selvom man laver online undervisning, så er der i hvert fald nok nogle børn, der lærer mindre. Det kunne være sådan en øh, negativ konsekvens, øh, man kunne undersøge, for at finde ud af, om den, den samlede kost-benefit-analyse er, er positiv over en lågskoler. En ja. anden negativ konsekvens, det kunne være mistrivsel blandt børn. Ja, altså det er jo øh, det, vi primært er, har kigget på. I har primært kigget på mistrivelse. Ja, altså jeg ved, der er også lavet nogle opgørelser omkring læringstab. Ja. At der har været stort læringstab ikke kun i Danmark, men på international plan. Er børn, der er børn, der har været hjemme fra skole. Men det, vi har koncentreret os om, det ja. har været øh, de øh, konsekvenserne af, af det mentale helbred. Mm. For børn i hvilken alder? Det har været øh, både øh, altså børn og unge. Altså Det har været mm. helt op til 18 år. Okay. Og hvad viser øh, jeres undersøgelse der? Øh, hvad har I gjort? Har I øh, læst øh, litteraturen, eller har I lavet egne undersøgelser? Altså det, vi har gjort, det er, at vi har jo en stor ekspertpulje på nu over 50, og der har vi brugt den viden, øh, som eksperterne i den pulje har. Vi har for eksempel øh, vi har en professor i sundhedspædagogik, mm -hmm. øh, Karen Vistoff, som har forsket rigtig meget i børn og unges mentale trivsel. Så har vi nogle psykologer, som har, øh, som har forsket også i det, og... Øh, og som, var ikke, som vi har en, som nu lige er blevet færdig med en PUD, men var i gang med at arbejde på det uh, i forbindelse med, at vi skrev den her analyse, så vi har også uh, brugt hendes resultater. Og uh, så har vi jo haft uh, børnelærernes formand, som vi også har kunnet spare med, omkring hvordan det gik med børnene. Uh, og uh, ja, og så var vores egne erfaringer, og hvad, hvad, hvad det var, har været evidens. vi har ikke været ude og lave egentlig vores egne undersøgelser. Det har vi ikke. Nej, men det er også nyttigt at gennemgå. Uh Hele litteraturen. Det gør vi også tit her uh, ja. ikke på det område, men, men ja. inden for så, det vi arbejder med. Så har vi med. refereret til til, øhm, til hvad andre har skrevet omkring det, de erfaringer andre har gjort sig, hvor at det en på rigshospitalet i en periode råbte op omkring at der var rekordhøje antal børn der havde øh, taget øh, altså paracetamol altså øh, håndkøbs øh, smertestillende medicin og fik har fået at der var en periode hvor der var rekordhøje antal leverskader. Øh, og jeg også, når jeg, altså overdoser er det overdoser er det i for, med, selvmordsforsøg med på ja. at begå selvmord øh, og når wow. jeg har snakket med kollegaer inden for Rigshospitalet så har de fortalt at de har aldrig set noget lignende øh, med selvmord altså børn der selvmotiverer sig og øh, massiv angst og øh, ja hvilket altid forekommer men de siger at det, at det forekommer særligt ofte altså det, det, I, der, i, deres, i hvilken deres, periode øh, altså det har, for det er under nedlukninger eller ja, er det noget der kommer i, efter i, eller både under og efter så der er også sådan senfølger efter nedlukning af, ja, af altså, nedlukning? Vi har, vi har jo ikke nogen opgørelser af det nu. Øhm, okay. Men vi ser jo, at altså, der har i forvejen været en, øhm, en øh, nedadgående kurve for børn og unges mentale trivsel, øh, og stigende henvendelser til børn og Men vi har jo set, øh, i forbindelse med nedlukningen at det har børns vilkår også øh, ledt opgørelser omkring, at der har været... Øh, et større optag og henvisning til børn psykiatrien i de her perioder. Så, så selvom at vi ikke, altså, man kan jo sige, at det er en påstand, men det er i hvert fald min overbevisning, at nogle af den, en del af den stigende mistrivelse, vi ser nu, som er særlig svær nu, er, er, er også på grund af nedlukningerne og konsekvenser deri. Også selvom der ikke længere er nedlukninger, det er et stykke tid siden, der har været det, Ja, altså den forskning, vi har refereret til i vores analyse, øhm, siger jo meget sortseende, at at, øh, at nedlukninger kan have konsekvenser for børn og unges mentale helbred op til ni år. Det er meget lang tid. Det håber vi ikke, at det kommer til at forholde sig Hvor sådan. Hvor ved man men det fra? Det er andre opgørelser af isolation. Nå ja, der, man kan selvfølgelig blive isoleret af andre grunde. Øhm. Ja, jeg, kan, jeg kan ikke huske lige øh, præcis den artikel. Nej. Det, det må jeg indrømme. Det kan jeg ikke. Men, øh, men det, det, det er noget, vi har refereret til i analysen, ja. så man kan jo gå ind og se, hvis man synes, mm. det er det ud og se, hvad det er ja. for en artikel, der, der beskriver og det. Og hvilken en af analyserne er det? Det er den om, børn og, det er den om hvor vi, og børn og nedlukninger. Hvor vi har konkluderet, at det har alvorlige konsekvenser for børns mentale trivsel at man lukker skoler ned, og hvor vi har at man gør det igen. Ikke? Ja. Konsekvenser af nedlukninger for børns helbred, hedder den. Ja. August 2021. Den kan man altså finde inde på Atlases Ja, det kan man. Vi kan finde alle vores analyser, og også ja. de uh, debatindlæg, vi har skrevet i Jeg, jeg, jeg til kan selvfølgelig også linke uh, til hjemmesiden, uh, hvor analyserne er nemmere at finde, ja. uh, på, for vores show notes. Men ellers, så, altså, hvis man laver en Google-søgning på Atlas og tænketank, eller lægefaglig tænketank, så er man i hvert fald helt sikker på, at så dukker den op. Godt, lad os tale lidt, lidt mere om det øhm, med, med børns øh, trivsel og, og mentale effekten af nedlukninger på børns trivsel og mentale sundhed. Øh, altså det kan man jo tale om på to planer. Det ene det er, øh, hvad der, kan være, hvad, hvad der er, er teoretisk viden og erfaringer andre steder fra med børn, der af den ene eller anden grund bliver socialt isoleret. Øh, og det andet det er sådan evidence, decideret baseret ja, på nedlukninger, altså, ikke? Den, den forskning, der blev udfærdet, der altså blev udfærdet under nedlukningerne ja. i Danmark har vist at øh, en tredjedel havde det dårligt og var ensom og øh, en tredjedel af børn af børn i den undersøgelse af skolebørn og øh, en femtedel mistrives i svær grad. Okay. Så, så det er jo ret mange. Det er enormt mange. Så, så og det, det er jo nogle opgørelser, som okay. øh, ja. nogle studier, der er blevet foretaget undervejs. Ikke? Ja. Så, så det, det er forskning, vi, altså, det, det, er jo, den det professor, i... vi har i sundhedspædagogik, som har, øh, som har foranledet den forskning, eller udfaldet den forskning. Altså i en almindelig skoleklasse, der er en femtedel, det er jo fire-fem børn. Ja, og det var især altså det, som... Øh, det var, også, at det var især de små børn, de havde svært ved at følge med. De, øh, de følte sig meget fortabt, der manglede støtten fra lærerne, det var rigtig svært for dem, og det har det jo også været meget med medierne, at, at forældre var på overarbejde, og det mm -hmm. var svært både at sidde derhjemme og arbejde, og passe børnene, øh, men den, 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 altså den tredjedel, som, øh, som havde det sværest, altså det er de femte del, dem, der mistrives i svær grad, men der var en tredjedel, som havde det svært, og det var, det var egentlig, hvor det var hvor at forældrene måske ikke havde så god tid, de skulle også passe deres arbejder, hvor der faktisk ikke var nogen, der opdagede, at de ikke havde det godt, Æh, fordi at de, øh, altså, de havde ikke nogen kontakt med lærerne. Sådan. Altså, det, der, der er jo en stor værdi i at have en direkte kontakt med et andet menneske. Det er ikke nok bare at have en, øh, en, en kontakt på en skærm. Nej. Æh, så, så når det, det... Det er jo primært børn i folkeskolen, Æh, det, det, det er lavet på de undersøgelser. Æh, så så det har gjort, at den her tredjedel af børn, de, de havde det rigtig svært. Men hvor mange af dem, ved vi noget om, hvor mange af dem, det, så har, det er jo selvfølgelig synd for dem, at de i en periode har haft det svært. Men ved vi noget om, hvor mange af dem, der mere permanent har fået men eller senere som følge af det? Om nogen. Nej, det tænker jeg ikke, men man kan, man kan sådan sige noget om. Jeg ved, jeg, ved, jeg ved i hvert fald ikke, om den viden findes lige nu, om der er nogen, der har, har lavet nogle opgørelser af det. Mm. Øhm, men sådan erfaringsmæssigt og som psykiater, så, så ved jeg, at hvis man igennem længere tid er udsat for altså stress, og det er jo en stressende faktor, at være isoleret og ikke være sammen med sine kammerater. Mm. Og jeg ved også, at når de har, været, har de været kommet tilbage, har det været rigtig svært for mange børn at finde ind i de her fællesskaber. Æm, så så vil det vil det, på, det hjernen, mm. og det, det, så det kan udløse øh, angststillstand og, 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 og kan udløse en depression. Æm, vi har også øh, der, der er også set at der er flere der har fået spiseforstyrrelser. Æ, det er også set øh, i gymnasierne at det er flere øh, unge piger der mistrives i svær grad efter nedlukningerne og øh, der er flere der har fået spiseforstyrrelser. Så det, du beskriver nu, det er, at øh, sammenlignet med før nedlukningen, så er der flere, der har nogle af de her øh, tegn på, ja. på mistrivsel og, og, og ikke at have det godt. Øh, men vi ved, vi ved ikke, om det skyldes nedlukninger. Er det er det, er det, du siger? Altså, der er lavet nogle opgørelser i, i Europa, at, at, at den mentale trivsel er blevet dårligere, og hvor der også, man også har inkluderet nogle tal fra Danmark. Mm -hmm. Så, øh, ja, så det, det tænker jeg nu, at der, der er store indiser, at det er sådan, det hænger sammen og jeg ved fra fra gymnasiet at, øh, at det har været svært for øh, for de unge at komme tilbage igen og finde det sociale altså at være sociale sammen det, det, det har været svært for dem ja og det der så er det afgørende synes jeg øh, altså, udover at det selvfølgelig er synd for dem at det er sket, men når man skal vurdere konsekvenserne af det, og om det vil være en god idé at gøre igen, for eksempel hvis der kommer en ny pandemi. Det er jo noget, det, jeg er optaget Det er derfor, jeg synes, det er stadigvæk er interessant yeah. at diskutere det her. Det er jo ikke sådan en eller anden hemmelighed over for Mette Frederiksen og beslutningstagerne. Det er jo mere et eller andet med, altså når først denne her øh, øh, ånd er ude af flasken, øh, så, øh, så kan den jo være svær at komme ned i flasken igen. Ikke? Hvis det hvis er det, det her, vi gjorde sidst, så er det måske også det, vi skal gøre næste gang. Med mindre der har været en grundig evaluering, hvor vi når frem til, at det var en dårlig idé, det skal vi ikke gøre igen. Øhm, det, det er jo det, vi mener. At det var. At det, ja. det var en dårlig idé, og det skal man ikke gøre igen. Ja. Men, men er, det, er det Atlas, der mener det? Eller er det, øh... det, det er den det, konklusion, vi har i ja. analysen. Ja. Ja. Og spørgsmålet er, hvad, det, hvad, hvad den sådan brede øh, lægevidenskab... Øh, mener om det nu og, og, og hvad myndighederne mener, og hvad politikerne mener, yeah. og hvad hvad man mener i samfundet, ikke det det er yeah, ja, derfor det er interessant jeg jo, ja, det at tale. Kan jeg ikke svare på, nej, men, nej, lige præcis. Men, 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 men det, det er er det som vi fortæller for det det her med proportionalitet i ja, forhold til hvad ja. er hvad får man ud af det man gør i forhold til hvad være konsekvenserne når vi nu havde den viden at og jeg selv var, jeg har faktisk skrevet før vi startede, at så var jeg også meget optaget af det her. Jeg har skrevet rigtig mange debattenlig, og jeg har skrevet til politikerne. Øh, blandt andet Pernille Rosenkrantz-Teil, har jeg skrevet til i forbindelse med det her med nedlukning nø af skoler, fordi jeg var helt sikker på, at det ville få nogle alvorlige konsekvenser. Man kan bare søge på mit navn, så kommer der masser af, <laughs> primært <laughs> politikken i starten, øhm, omkring, at, at det ville få alvorlige konsekvenser, hvis vi lukkede skolerne, og at vi havde den viden, at, de ikke, at det ikke var børnene, der drev smitten. Så det var, det, det var, øh, altså, det var der ikke nogen grund til. Og det er det, som mm. vi taler for, det er det her med proportionalitet. Hvis man nu havde vidst, at alle børn vil dø af coronavirus, og at, altså, så, så tænker jeg, så det er en helt anden snak. Ja. Men men det var ikke det, der var tilfældet, så det er, det er det her med at, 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 at huske proportionalitetsprincippet, som man jo fremvede til et ekstrem forsigtighedsprincip, men når man gør det, så har det jo nogle konsekvenser. Ja. Det er ikke gratis. Nej. Og det er Nej. det, vores funktion er som Atlas, det er at påpege, at alle beslutninger har en pris. Ja. Også nogle sundhedsmæssige konsekvenser. Ja. Og det ligger jo dybt indbygget i øh, den lægefaglige tænkning øh, når man skal overveje en behandling. Ja. Det proportionalitet det gør det også både, både i forhold til den enkelte patient, ikke? Altså man ser på at, at det her indgreb, når vi ser på hvor hvilken smerte det forvolder for, forvolder risiko øh, der er forbundet med indgrebet og så videre, står det er så et rimeligt forhold til det det gode vi opnår ved det. Men, jo, men man gør det jo også i forhold til samfund. Altså, man, man laver også en vurdering uh, af de ressourcer, man anvender. Uh, her bliver det så vanskeligere for nogle mennesker at håndtere, fordi uh, det skal man ikke gøre hvad som helst for at hvert menneskeliv? Men det kan man jo ikke. Altså, en, en læge, der står på operationsbordet netop nu, kan kun operere på den patient, ved at på, og så er der en anden patient, der, der lige i dette øjeblik ikke bliver opereret. Altså, så der er altid... Ja, ja det gør vi altid, hver dag. Vi prioriterer hver dag. Der er altid prioritering. Ja. Så, så det ligger jo det ligger dybt i den lægefaglige tænkning, proportionalitet, ja. antager jeg. Er det rigtigt? Jo, det gør det. Ja. Men rigtig mange... Min oplevelse er, at rigtig mange tilsidesatte det under corona. Altså, at man, man ligesom... Ja, proportionalitetsprincippet. Ja, ja det, blev, det blev der jo indstillet til. Det bad statsministeren jo om, at man gjorde. Det bad hun. Men man behøver jo ikke gøre, hvad statsministeren siger som som, som læge. Altså, der, der var mange der var enige. Det, det er bare det jeg mener. Altså, hmm. der var rigtig mange. Altså mange af de her øh, virologer, epidemiologer og og, og og alle mulige andre øh, var enige i, at man skulle have et meget ensidigt fokus på at forhindre smitte af corona, smit med corona. Jo, altså i hvert fald, fald en, dem, der, en, spurgt, fænomen. dem ja. der blev spurgt, dem der blev sporet, mente. Ja. Okay, så du mener, der er, en, der er en... Altså, jeg har selv forsøgt ja. at, at, at komme igennem i medierne omkring med en anden holdning. Jeg har også undret mig over, at man ikke har været nysgerrig på, hvorfor så mange læger bare er uenige på verdensplan. Øhm, at man ikke har været nysgerrig på, fordi det var aldrig sket før. Hvad tænker du på? Jamen, der er jo mange... Altså, der er jo mange øh, steder i, i verden, hvor læger har været kritiske over for den politik, sundhedspolitik, der er blevet ført på verdensplan øh, med nedlukninger, og været bekymret for, at det kunne have nogle alvorlige konsekvenser. Men, jeg, og så, men det har synes, været svært at komme igennem med det budskab. I medierne, eller? Ja. Okay. Det har det. Øh, er det. Og det har, det din har, oplevelse. Har du for eksempel fået mange private henvendelser fra folk, der siger, at jeg er meget enig med dig, men jeg synes ikke, jeg er. Altså, kan... Jeg har ikke talt med en af mine kollegaer, som synes, at det, der foregik, var godt. Okay. Altså, fordi jeg, jeg er jo ikke lægefaglig, <laughs> men jeg har... Øhm, det godt, altså, som tænker, det var professionelt i forhold til, hvad... Altså, det, det, har, jeg, det har, jeg ikke på to mands hånd. Men, men det, jeg tænker på, jeg har for eksempel selv forsøgt at kontakte nyhederne yeah. for at komme med det her budskab, især også omkring børn og nedlukninger. Mm. Øhm, og, og det har været rigtig svært at komme igennem, så det er det, når du siger, at, at, at øh, altså at, at, mange har ment, at det var en god ting, så det er det jo dem, der er blevet spurgt i hvert fald, har ment. Du nævner nogle eksperter. Ja. Ja, ja vi kender dem alle sammen, alle ja. og så videre, ikke? Ja. Øhm men jeg har Nogle Simonsen, ja. som jo øh, i deadline for øh, nogle måneder siden sagde fuldstændig entydigt, at der var ikke noget at diskutere. Det havde været en god politik. Vi havde ført en god politik ja. i Danmark, og vi var kommet godt ud af det punkt, nu skulle vi komme videre, vi skulle ikke ja, diskutere. Men, det. Jeg, men jeg har faktisk øh, forsøgt at invitere hende, og det var også meningen, vi skulle mødes, fordi jeg gerne vil dele nogle af de her oplevelser, vi har haft som læger i, ja. ude i den kliniske hverdag, hvad vi egentlig ser konsekvenser. Ja. Øh, for det er jo ikke kun for børnene, det er jo også for de ældre, vi har set. Det har vi også udarbejdet en analyse af, at vi har set nogle ældre, der er kommet ind og forsøgt at tage deres eget liv, fordi det er blevet så forpint af at være isoleret. Og mange ældre, der er blevet deprimeret, er også blevet fysisk mere syge, og vi har opgørelser over, at andre sygdomme har været sværere at behandle i forbindelse med det her ensidige fokus på én sygdom så jeg har, har egentlig inviteret Lone Simonsen til en dialog omkring det, fordi jeg tænker, det som, øh, som er vigtigt, hvis vi fremadrettet skal få det her altså budskab frem og få, få, opmærksomhed på proportionalitet, så gælder det om at have en konstruktiv dialog ja. med hinanden og ikke, altså, at forsøge at formidle de her det vi forskellige ting, det er jo det, som vi kan altså, som vi, vi, kan i Atlas, der vi har en kæmpestor ekspertpulje på over 50 virkelig dygtige primært læger men også andre sundhedsfaglige, som, øh, hvor vi har mulighed for at spare med hinanden. Og jeg ser jo en ting, og så ser nogle andre noget andet. Så hvad er den fælles virkelighed? Og det er også når vi udarbejder analyserne, så er vi jo ikke altid helt enige. Og så, så øh, en ting, som jeg tænker, at sådan er sådan, er, ja, sådan hænger verden sammen. Sundhedsmæssigt, så kan det være at nogle andre, ser, ser noget andet, så på den måde Det's kan fint. vi forsøge at få en mere fyldeskørende dækning af området. Ja. For lige at holde fast i, i øh, den her problemstilling med, hvordan man får en, en, en bred samfundsdebat i sådan mm. en situation, sådan en tilspidset situation, som corona var. Øh, jeg oplevede også en periode, altså da jeg begyndte, jeg skrev jo nogle gange nogle opslag på LinkedIn og på Facebook og osv., Øhm, hvor jeg bevægede mig ud til grænsen af, hvad jeg har forstand på, og også gør opmærksom på, at det, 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 der er jeg nu. Ikke? Altså, hvor, jeg, hvor jeg egentlig bare undrer mig at stille spørgsmål. Hvordan kan det egentlig være, kan jeg huske, jeg skrev i et, at vi nu er så forhippet på at vaccinere meget små børn, øh, når der stadigvæk er, er lægefagligt personale, der ikke er blevet vaccineret. Øh, det var måske mere fornuftigt at gøre, tænker jeg, uden at være ekspert i det. Sådan nogle spørgsmål stillede jeg på sociale medier og fik det kom bredt ud fordi mange mennesker reagerede positivt på at, at der var nogen der, der, der rejste de spørgsmål der. Altså prioriterer vi rigtigt her hvad der foregår. Øhm, og øh, der fik jeg så private henvendelser, altså folk der sendte beskeder i Messenger eller på private beskeder på LinkedIn eller noget fra øh, ofte også øh, ikke du ved i tusindvis, men men sådan en god håndfuld henvendelser fra folk der der var lægefaglige der skrev, at de var meget enige, og det var godt, at jeg skrev det, og jeg måtte endelig skrive mere. Og nogle af dem skrev jeg så tilbage til at sige, jamen det er, jo, det er jo dig, det er jo dig, der har øh, autoriteten på området, det er jo ikke mig, mm -hmm. så det burde jo være dig, der skrev noget. Og der skrev de tilbage, jamen det kan jeg ikke. Det tør jeg simpelthen ikke. Ja. Yeah. Der er jo ingen kommentar til. <laughs> har du fået sådan nogle henvendelser? Så lad mig spørge om det. Jamen, um ikke så, ikke så meget fra læger, faktisk. For, for alle mulige, altså, alle muligt har skrevet til mig, men ikke, ikke så meget kollegaer. Øhm, Nå. Det, det, det har jeg faktisk ikke oplevet. Okay. Interessant. Det kan jeg ikke lige huske. Øhm, Før nok. Jamen, men... øh, vi er sådan set. Øh, er vi rundt om, om, om børn, eller skal vi sige mere om det? det jeg, jeg har i hvert fald en ting, jeg gerne lige vil spørge dig om. Det er, øhm, øh, er det din. Hvor, at det vil være øh, hvad skal jeg sige, forskningsmæssigt muligt at øh, tilvejebringe evidens for langsigtede konsekvenser af, af nedlukning. Altså at vurdere om noget af det, vi ser nu med den høje grad af mistrivsel blandt børn, øh, måske de problemer, der er i børnepsykiatrien lige nu, øh, som bliver beskrevet som et ressourceproblem. Men er det også et eller andet med, at der bare eller så er det jo selvfølgelig også ressourceproblemer, men skyldes det for lidt personale eller skyldste, at der øh, er kommet eksempelvis mange børn ind i børnepsykiatrien, og har det noget med nedlukning at gøre? Så altså, få undersøgt og belyst alt det her, hvilket jeg synes er yderst relevant at gøre, ikke? Fordi det vil jo virkelig være alvorligt, hvis der er konsekvenser på den anden side af nedlukning. Et et er, at, at børn mistrives under nedlukning. Men hvis der kommer noget mere permanent øh, eller i hvert fald Øh, langvejet, langvejt, så er det jo, så er det jo dybt, dybt alvorligt. Og så skal vi jo vide det, til hvis vi begynder at lege med den tanke og lukke samfundet ned igen på et eller andet tidspunkt. Og det er jo ligegyldigt, om det er om tre år, fem år, ti år eller 20 år. Den viden skal jo til så, så vi ved, hvad det er de rigtige beslutninger, at træffe den tid. Vil det være muligt at lave sådan nogle analyser? Ja, jeg tænker godt, man kan lave noget forskning. Ja. Og for at finde ud af, hvad har det haft af konsekvenser? Det, det kan man godt. Altså, jeg, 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 spørger, fordi jeg synes, det er fuldt stændig afgørende, at der... Jeg ja, går normalt ikke ind for højere offentlige udgifter, men altså lige præcis her, der vil jeg, der vil jeg sige, for pokker mand, øh, det, skal, det skal der undersøges. Det, vi skal have fuldstændig til bunds øh, i det, det, her. Det er der enig med dig i. Det vil være rigtig godt, hvis man satte nogle ressourcer af til det. Ja. Har du også en idé om, hvordan det skulle gøres, hvor det skulle placeres? Skulle det være i uafhængige øh, kommissioner eller ekspertudvalg? Eller, øh, Mm, altså det ville jo være oplagt, hvis det var øhm, børne- og kunne jo undersøge det og, øhm, Hvad er det Er det en organisation? Børne og det er det, det jo det altså det er børne- og i det offentlige ligesom vi har voksenpsykiatrien ja. altså det, det offentlige har jo børne- og ansat til at vare behandling af børn ja. Så, ja, så, så jeg tænker godt, at man kunne lave forskning der Ja, ja, okay, men ja. Nok, nok det, er bare, det er ikke en specifik organisation, der er, er, er forskning. For, altså. Nej, det er ligesom, at man har en kardiologisk afdeling, og ja, ja. så har man en børne- og Der har man jo læger, som også øh, har mulighed for at forske. Ja. Oh. Så, og de har jo alle børnene. Okay. De siger, så kunne man jo godt være nysgerrig på, hvad der var sket i deres... Øh, og så kan man jo lave nogle opgørelser i forhold til... Øh, i, I forhold til nedlukningerne, og hvad der er sket. Altså, det kan man vel kigge på tid... Mm. Øh, jeg, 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 er jo ikke selv sådan uh, virkelig, virkelig sådan tung forskning, jeg, så, forskningserfaring, så jeg er ikke sådan lige til at ryste et uh, forsøg ud af ærmet. Nej, nej, Det men Jeg har et forslag til en kommende Atlas-rapport, og, ja, og det, nu er jeg jo tak. selv direktør for en tænketank, og nogle gange så er det lidt irriterende, når folk kommer og siger, jeg har en idé til noget, jeg kan lave, ja, for det er, er jo ikke sådan, at jeg selv har det der til, hvad vi skal lave. Og ja. Det er lidt mangler nogle gange. Det er ikke så meget idéer til, hvad vi skal lave, men det er ressourcerne til, at få det, få det gjort. Men nu gør jeg det alligevel, vel vidende, at det måske er et irriterende forslag. Jeg synes, det kunne være utrolig interessant til en indledning, at nogen satte sig ned og gjorde sådan nogle overvejelser om, hvad der skal undersøges, hvad der bør undersøges, for at vi har fuld viden, men fuldt selvfølgelig godsgræden, fordi det får man aldrig, men så bedre viden nok viden, den viden, der nu kan fremskaffes. Hvad skal det så til af undersøgelser? Hvad mangler vi at undersøge? Ja. Og øh, måske også et bud på en, øh, en måde, det kan blive gjort på. Altså skal det være øh, offentlig nedsatte kommissioner, ligesom vi, vi kender det fra andre øh, områder, velfærdskommissionen og, og, og pensionskommissionen og hvad vi nu har haft af, af, af kommissioner, der har undersøgt ting, eller, eller skal det være via forskningspuljer, skal det være private fonde, der sætter det i gang. Øhm, og hvordan kunne man kunne man se for os, at det blev gjort? Skulle man også involvere forskere fra udlandet, sådan, så man fik en højere grad af, af uafhængighed? Øh, altså i Danmark er der mange, der har øh, øh, hvad skal vi sige, egne egne interesser på spil, fordi der er mange, der under corona har ageret på bestemte måder. Det er et lille land, hvor fagligheden ofte er relativt tæt knyttet. Ikke? Og mange har ment noget, og mange har gjort noget, der gør, at de på et eller andet omfang er part i sagen. Og det kan være ubehageligt at komme ud og sige, at der tog vi fejl. Ikke? Ja, det, det kan du have ret i. Men det... det, det det skriver mig på øret, at vi kan... Det, det var en god idé. Tak for det. Okay. Jeg tager gerne imod gode idéer. Okay. Ja. Okay. Fint nok. Æm, er vi ellers... Um, det er sådan nogenlunde no� børn. Skal vi tale lidt om ældre også? Du har været lidt inde på det. Hvad... Um altså her er der jo et stærkere argument for isolation af de ældre, må man sige. Ikke? Fordi hvis du, ja, hvis, du, får, hvis, du undskyld, hvis du er et barn, og får corona, så er sandsynligheden meget, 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 meget lille for, at du bliver alvorligt syg og får slik at taler om at dø. Langt mindre end for influenza, for eksempel. Hvor vi jo ikke lukker skolen, ned, når der er influenza-sæson. Øh, men forældre, for, for de gamle øh, forholder de sig omvendt, der er der en væsentlig forøget risiko ja. for at, at, at dø. Og det kunne jo tale for, at man isolerer de gamle. Og det har, du har selv skrevet under på Great Barrington-deklarationen, som jo faktisk går ud på, at man skal holde samfundet åbent, men man skal isolere de gamle. Hvad, hvad, hvad er dit syn på, på den problemstilling? Ja. Eller hvad, øh... ja, jeg har skrevet under på på den ja. declaration det, det er lang tid siden. Ja. Um, det var ja. Hvad hedder det? Altså jeg har jo selv været inde på det i Cephas, det her med at um, at huske at uh, folk også kan agere frivilligt og selv vælge at blive derhjemme. Der er mange ældre der, har, der selv har valgt at isolere sig. Ja. Uh, men, men stadigvæk så, så synes jeg, det er vigtigt at gøre opmærksom på, at det kan have nogle alvorlige sundhedsmæssige konsekvenser, fordi at øh, vi er jo sociale væsener. Mm. Det gælder både børn og ældre, og også, også indimellem. Æm, så vi har brug for at være sammen med andre. Det, vi, er, vi er biologisk konstru øh, konstrueret til at være afhængige af andre. Ja. Æ, så det kan man ikke bare. Øh, det, det skal man ikke ignorere, fordi det, det er vigtigt for ens. Øh, både mentale og fysiske helbred. og man ved at ensomhed er en stor risikofaktor for sygdom og død. så faktisk på størrelse med både alkohol og cigaretrygning, så det er ikke bare det er ikke bare en lille ja. altså en lille, hvad hedder det, komponent eller det, det, det er en vigtig ting. og vi har set, jeg har, jeg arbejder har jo i lang eller en længere del af under nedlukningen arbejdet som psykiater for de ældre. Jeg ja. har været ledende overlever for to forskellige øh, ældre psykiatriske afsnit, øh, og set øh, både hvad der skete med de ældre, når de blev smittet, øh, og øh, hvad der sker med de ældre, når de bliver isoleret. Øh, og, og vi har set øh, mange ældre, der er kommet ind og øh, er blevet øh, både svært fysisk afkræftet og øh, svært deprimeret, og nogle er kommet ind og har forsøgt at tage deres eget liv fordi at både de selv eller deres pårørende har, har i bedste vilje forsøgt at beskytte dem mod den her virus, som jo jo det er, um, der er helt klart en højere dødelighed blandt de ældre. Um, det, det, der, det er ældre og i forvejen syge mennesker, som har en høj risiko for at dø af virussygdom, og også coronavirussygdom og influenza. Um, men um, altså, der er... Det er det virkelig svært at være vidne til, at man kan blive så presset, at man rent faktisk forsøger at hænge sig selv. Øhm, som jo det er meget alvorligt. Øhm, og det er meget alvorligt at have en svær depression. Det, det, øhm fordi man jo får de her selvmordstanker og, og, og kan finde på at forsøge at tage sit eget liv. Så det er jo også en meget alvorlig og dødelig sygdom. Ja. Så, øh, så det er vigtigt at huske, at, at det ikke bare er, at man bare lukker folk ned, og så sidder de og hygger sig på en fjernsind med en kop kaffe. Øh, det, det, øh, det er meget pinefuldt at være isoleret. Ja. Altså, det, der er jo ikke noget usundt i at være alene, hvis det er selvvalgt. Men hvis man øh, enten føler sig alene, eller øh, er ensom, eller sådan... Øh, Bare, bare bliver observeret, at man, at man ikke har nogen, altså, ikke har nogen øh, kontakt med andre mennesker, så, så, så påvirker det ens øh, helbred. Mm. Så øh, ja, og, og jeg kan huske, at vi havde en inden, som netop var blevet meget, meget syg, og øh, på røn var meget bange for, at han skulle komme ud og gå sammen med de andre patienter. Men jeg må prøve at forklare, at... Så det er på et sygehus? Ja, på et sygehus, hvor at det var under, under en af de her bølger. Øh, at du arbejder at, som som speciel ja. ja. Og at, at, at det var en del af behandlingen at være sammen med de andre med patienter selvom at det selvfølgelig var en risiko for på trods af at vi testede alle patienterne flere gange om ugen så var der jo en risiko for at, at blive smittet, men det var simpelthen altså det ville være fastholdt ham i hans sygdom at blive inde på stuen. Så, og det er jo det er jo igen det her med proportionalitet i forhold til at at tage sin chance med en virus, eller, eller, eller være derhjemme og blive svært isoleret. Og det... Altså, en ting er, at man vælger det selv, hvis man bor i en lejlighed, men på plejecentrene, der var det jo nærmest en, en, en tvangsisolation. Der, der havde de jo ikke mulighed for at vælge ikke at være isoleret. Og der... Øh, der kan jeg huske en beretning, som gjorde stort indtryk på mig. En mand, som havde mistet sin kone, øh, som havde... Øh, som, som, var svært syg, som kunne bare se hende syne hen bag hegnet. Mm. Æh, for hver gang han, kunne, han kom og besøgte hende, han måtte ikke røre ved hende, han kunne få lov at bestille tid. Og, og han, ja, nu var hun jo så er der ikke mere, og nu var han så blevet svært deprimeret, og ville gøre, bare gerne dø. <laughs> og det synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig trist. Æhm, ja. ja. at... At, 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 at ikke er sådan en individuel vurdering, og, og selvfølgelig skal vi passe på de ældre, men, men, det, men, det, skal det, stadigvæk være sådan, at de ikke bliver mere syge af, at vi passer på dem. Ja. Men netop på et, øh, et, plejehjem, eller i forbindelse med plejeboliger, der er, det jo, der er der jo nogle dilemmaer, fordi øh, øh, hvis nogen vælger det ene, og andre det andet, det er sådan lidt svært, det kan være lidt svært at, at, at logistisk at klare, ikke? Altså hvis personalet omgås, nogen der omgås hinanden, så øges den samlede smitterisiko, og personalet skal jo ind og, og pleje dem, der er isoleret? Jo, men der, der kunne man jo have... Altså, der, der er jo det, så man kan teste personalet. Ja. Uh, det kan man gøre hver dag med, med en hurtig test i stedet for det der med to gange om ugen, fordi at, så kan man nu blive smittet i mellemtiden. Mm. Men uh, hver dag en kviktest på vej på arbejde, uh, selvom at de jo heller ikke er 100%, men det kunne være der, hvor man kunne bruge mm. den her teststrategi, ikke? Uh, og så, uh, så skal man jo huske, at folk plejer boliger, det er jo deres egen bolig. Ja. De, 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 de er deres, det er jo deres hjem og de burde jo selv kunne bestemme om de vil have besøg eller ej, det, det tænker jeg godt at man kunne have fundet nogle nogle mulige altså nogle, øh, hvad hedder det løsninger det... på, og jeg ved at ældresagen har jo har samlet sådan øh, nogle opgørelser, eller sådan nogle øh, erfarings skriv omkring hvordan det har været for de ældre ja. øh, der hedder, vi refererer det til i vores analyse øh, men så, så ældresagen har forsøgt at gøre politikerne opmærksom på, at, at det har været svært, især for dem, der boede på plejecentre. Ja. Og det har også været øh, mennesker, der var døende, øh, som kun måtte have en, der kom og sagde farvel. Altså, det, så det, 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 her med at, at finde ud af, hvornår, hvornår er det fornuftigt, og hvornår er det ikke Det der ikke fornuftigt. kan jeg slet ikke forstå. Altså, det giver jo slet ingen mening. Nej, men, men øh, det, altså hvis man sådan. i forvejen er døende, så kan man risikere at blive smittet med corona, og så går der tre dage, så har man symptomer. Jamen altså, det er jo vanvittigt. Ja. Øhm... Så der, der er mange eksempler på, altså jeg tænker, at det stadigvæk ligger på sagens hjemmeside, ja. men på hvor, ja. og så er det jo det, at, at vi har haft uh, patienter, der ikke har kunnet komme, uh, kunne komme ned til, til egen læge, uh, fordi de kunne ikke blive testet, så måtte de kom komme til lægen, og så er de gået til derhjemme. Ja. Æh, og, og døde af noget helt andet altså mm. det, det, er jo, det er jo skrækkeligt ja. så altså det, det her med at huske at altså at, at det skal give mening også for den enkelte og selvfølgelig også for samfundet æh, men, men også for, for, for at man er nødt til også at tage nogle individuelle hensyn ja altså det kunne være godt at, at en anden gang hvis det her nogensinde sker igen at finde en model, der i højere grad var baseret på øh, folks personlige ønsker. Og der er jo så selvfølgelig nogen, der er demente, øh, og som ikke øh, på samme måde kan udtrykke personlige ønsker eller ikke forstår, hvad det er for en situation der er opstået og så videre. Og det er jo så hvad det er. Øh, der må familien så træffe det for dem. Ja. Okay? Og øh, de der kan, de skal have lov til at gøre det selv. Og, øh, Ja. Men jo, det er faktisk, jeg har faktisk haft nogle kollegaer, nogle praktiserende læger, der har kontaktet mig og sagt, at de har simpelthen um, udøvet civil ulydighed for at kunne udføre deres lægeløfte, altså leve op til deres lægeløfte. Så hvad har det gjort? Jamen, de har set patienterne alligevel, selvom de ikke var testet, for eksempel. Ja. Altså taget hjem til dem, fordi det var det rigtige at gøre. Mm. Ja. Der er jo en anden ting, som og vi skal nok ikke <laughs> ind, ind, ind i det er nu, fordi vi skal videre til, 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 til næste del af samtalen, men øh, der er jo også den del af det, som er alle de omkostninger og nedlukninger har haft på, øh, med at folk har, ikke har turde gå til lægen, øh, øh, og selvom de burde have gået til lægen, øh, og så er, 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 en, er en, sygdom for lov til at udvikle sig, og, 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 og så videre. Um, og der er mange andre ting. Ikke? Der, der, er en masse omkostninger, vi ikke har været, har været rundt om. Men jeg uh, synes, du, der er noget, du, du, du mangler lige ved om det her, inden vi går videre til at diskutere proportionalitet mere generelt og jeres kommende analyser. Og hvad. Ja, nej, jeg vil bare understrege, at vi jo altså i Atlas uh, ikke anfægter, at coronavirus uh, kan være farlig for, for, en del, og vi selvfølgelig skal, skal sørge for, at de kan få den rigtige behandling, og man skal passe på dem, der, har en øh, risikofaktor for at dø. Det er jeg også savner var, at man interesserer sig mere for, hvad er det, for nogle, altså hvad er det præcis for nogle mennesker, øh, der har de risikofaktorer. Der er alderen, men der er også andre risikofaktorer, ja. øh, som øh, for eksempel svær overvægt, er også en risikofaktor, ja. øh, som vi også har skrevet en analyse om. Øh, svær overvægt, men øh, at man så tænker på at sørge for, at folk fik motion, så de ikke tog mere på under nedlukningen, så de ikke også fik den risikofaktor oveni. Altså sådan øh, tænks den mere helhedsorienteret. Øh, ja. Øh, ja, det, det, det har jeg savnet helt fra starten, at man var lidt mere nysgerrig på, og det har også været øh, i starten var der et, et studie fra en anestesi afdeling i Danmark, hvor at de konkluderede, at grunden til, at der var færre, der døde i Danmark end i Italien, fx på en intensiv afdeling var fordi, at vi i Danmark i forvejen er yngre, og altså vi havde en yngre population, mm. og så fordi vi var lidt mere sunde og raske. Vi har jo heldigvis <laughs> stadigvæk et meget godt sundhedsvæsen, øh, som øh, for det meste fungerer, øh, sådan, så at folk kan komme til lægen, når de har brug for det. og øh, mm. ja, Men er så, vi mere sunde og raske end italienerne? De lever længere, end vi gør, er det ikke noget om det? Uh. De de havde i hvert fald, de havde for ja. det tidspunkt, Det hele startede med en større øh, population af ældre, så boede de jo, de, altså det er jo ikke det her med det, de hvor, hvor, de har en anden familiestruktur. Ja, ja. Øh, som de også selv har skrevet nogle artikler omkring. Det her med at øh, det, det var svært for dem at isolere de ældre, fordi at de ja. er vant til at mødes hver søndag, og mange bor sammen og færre af dem bor for sig selv, ikke? De ja, bor sammen med familie ja, og sådan så. Ja, så øh, på den måde var det svært at passe på de ældre, ikke? Men ja. men det er i hvert fald øh, at man var lidt mere nysgerrig på om vi måske ikke var som sammenlignelige for alle faktorer her i Danmark, fordi vi, vi øh, ja, har det her sundhedsvæsen, som vi har. Ja. Det kan jeg ikke svare på, om det er sådan, det forholder sig, men i hvert fald, at man var lidt med nysgerrig på det, yes. at man ikke bare skar alle over en kamp. Der er nogle andre problemstillinger, som jeg synes er interessante. <laughs> nu nævner jeg det bare, du behøver ikke kommentere på det, men øh, det er jo hele det her med, hvad man øh, kan gøre sig selv. Øh, jeg har jo læst en hel del, øh, der påpeger, at øh, det er godt at tage masser af D-vitamin, og det ved jeg også, der er masser af mennesker, der har gjort det, jeg vidste. der blev mm. nok købt en hel del mere D-vitamin under det her, men, men det var noget, der var underligt fraværende fra, fra, fra de, her, øh, de her pressemøder. Øh, øh, altså, øh, det var meget, meget fokus på at holde sig hjemme og holde afstand og så videre, øh, og mindre på, hvad man kan gøre, hvis uheldet skulle være ude, og man blev smittet. Og øh, der kan selvfølgelig være det argument for ikke at gøre opmærksom på det, at, det, at så bliver folk mindre bekymrede for at blive smittet, og så holder de ikke så meget afstand. Ja. Men, men, men det er jo ikke en ærlig måde at kommunikere på, hvis det er det, der har været argumentet. Altså, nu er jeg ikke ekspert i det, vitamin jeg tænker ikke, at. Uh... Nej, du behøver heller ikke. Jeg sagde, at ja, du behøver heller ikke at nej, men på øhm, det. ja. Okay. Godt. Uh, sundhedsvæsenet generelt. Uh, uh, altså, I beskæftiger jer med. Med, med, ikke specifikt med corona, I vil starte op i den periode, men uh, I vil gerne arbejde med alt muligt andet også. Ja. Uh, men, men det tema, der jo går igen fra corona, og som har ligget som en, en uh, som et underliggende tema i alt det, vi har talt om, det, det, det er den her proportionalitetsproblemstilling. Ikke? Og hvorfor? Og, og, og alt vedrørende, uh, alle de problemstillinger ved corona, beskriver jo godt, hvor, hvor vigtigt et begreb proportionalitet er. Vi talte lidt om det i forbindelse med den konkrete patient og i forbindelse med prioritering af sundhedsudgifter osv. Hvor ser du de, de, de store udfordringer af sundhedsvæsenet, som, som I vil kaste jer over i i Atlas i den kommende tid? Ja. Det vi har diskuteret i i Atlas, det har været, at at der er nogle uh, patientkategorier, som, uh, som ikke har en. Uh, en stærk patientforening, eller ikke har ja. en. Øh, en øh, ikke nødvendigvis har et lægefagligt speciale, men som alligevel fylder rigtig meget i den kliniske hverdag. Også i den kliniske hverdag. Så det er det, vi ser, når man er hos praktiserende læge, eller på et hospital. Eller, øh, og det er for eksempel sådan en ting som misbrug. Alkoholmisbrug. Det er noget, som fylder rigtig meget. Ja. Øh, men, men vi har ikke øh, en, en særlig god behandling at er det. Det ligger der i findes kommunal... nogle ja, det ligger og... i kommunal at sige. Men øh, jeg vil ikke, det er ikke, fordi jeg skal gå ind lige i det. Men, men det jo, gør bare er... det. <laughs> men, men, det er sådan nogle ting, som vi tænker, vi kan være, øh, være så kaste lys over, de her, øh, når, når, der er sådan nogle øh, områder som, med nogle store blinde vinkler, øh, som, ja, altså, som hverken vi selv, særligt som øh, sundhedsfaglige eller politikerne, har et fokus på ja. Uh, yeah. Så, so, so, oh, oh, det, det handler jo om proportionalitet, hvor i forhold til, hvor meget det fylder, hvor mange uh, vi ser hver dag, vi har af <sum> der kommer hver dag, både i den psykiatriske akutmodtagelse og den uh, uh, medicinske akutmodtagelse til afrosning. Det er flere hundrede uh, tusind der siger af at have et alkoholmisbrug, så vidt jeg har forstået. Det er ikke noget, jeg har forstand på, men jeg har blæst et eller andet sted. Yeah. 300.000 eller sådan noget den stil. Ikke? Det er rigtig, ja, rigtig Men, rigtig men mange. Det, som, øh, det er jo ikke fordi, at vi... Altså, det, som vi gerne vil have fokus på, det er, når folk er blevet syge og har et misbrug, ja. får de så den rigtige behandling. Ja. Øh, det kan være et eksempel. Eller, øh, for eksempel var der en, en sag med de her kødende bakterier, der fyldte enormt meget i medierne. Mm. Og det fik også nogle konsekvenser i forhold til nye retningslinjer, men det er jo ikke nogen, vi ser særlig tit. Det er jo meget, meget, det er meget øh, alvorligt, hvis man får en kødende bakterie, men det er, jo nogle, det er jo nogle helt andre problematikker, som vi står med i den kliniske hverdag. Altså det er jo ikke sådan, at vi ser dem hverdag, og det er jo også måske det, der gør, at, at der er kommet så opmærksom på, fordi det så er blevet overset. Men øh, der kunne vi godt tænke os, at, øh, at andre... Øh, tilstanden kunne øh, også få lov at fylde, altså at få noget fokus og få nogle ressourcer i forhold til, hvor meget det rent faktisk fylder. Ja, så du taler om prioritering mellem forskellige øh, lægefaglige opgaver. Ja, eller sundhedsfaglige. Ja, hvad, ja, hvad su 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 er det med hvad, hvad, ja, hvad, sådan siger, ikke? for eksempel? Uh, øh, ja, det er jo også proportionalitet i forhold til fordeling af, af ressourcer til psykiatri eller somatik, eller hvordan... Altså, der er, øh, der, der, der kan vi være øh, forsøge at kaste lys over nogle ting, som andre måske ikke lige får øje på. Ja. Mm. Og, det, og det handler om proportionalitet i sundhedspolitik. Ja, ja. Øhm. Og så har vi også fokus på, altså noget af det, som vi synes, der vi savner i alt det her, i det som i hvert fald fylder meget medierne, det er forebyggelse. Øh, der der er stort fokus på hospitalerne og hvad der skal være på hospitalerne og super sygehuse, men og, og primærsektoren der er færre og færre praktiserende læger, og det, der er mange, der ikke har en praktiserende læge, og det synes vi, det er vigtigt at også at fokus på det, der øh, vi har jo aldrig haft så mange læger nu, som vi har, altså som vi har nu i sundhedsvæsen, eller i, på hospitalerne. Mm. Alligevel, at, altså, så, de, så hospitalerne har suget en masse læger til sig, men de, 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 de mangler ude i primærsektoren, altså ude hos de praktiserende læger. Og det er også noget, vi gerne vil øh, så du siger, at der er for mange læger på sygehusene og for få i, i, i primær praksis? Jeg ved ikke, om der er for mange, men der har i hvert fald aldrig været så mange, som der er nu. Øhm, nej, men sådan vil udtrykke det på en anden måde. Med, med den mængde af læger, der er, så burde der være flere i, øh, i, i primær praksis end, end på sygehusene. Er det er det, du siger? Ja, vi, vi ønsker, vi, jeg tænker, at vi, det er nogle af de, de, de uh, områder, vi, vi, vi ønsker at have fokus på. Ja. At, øh, at det ville jo være bedre, hvis man kunne sørge for, at folk ikke blev syge, så de havde behov for at komme på hospitalet. Men, og så men, forebygge. Men kan praktiserende læger sørge for det? Altså, øh, man kommer jo kun til lægen, når man er syg. Man kommer ikke til lægen, når man er rask og gerne vil undgå at blive syg. Det gør man jo typisk ikke. Altså, Jeg tror, at det er nogle helt andre øh, mekanismer, der skal i spil øh, der. Altså, personligt. Når, ja, jeg, jeg, jeg tror, at, at forebyggelse... Det er noget, der egentlig bedre kan foregå via arbejdspladsen og via ens private sundhedsforsikring. Og, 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 og sådan nogle der... Hvorfor via den private sundhedsforsikring? De har en interesse i, at man ikke bliver syg, for det koster penge. Og mm. øh, øh, det skal de betale for. Hvorimod lægerne lige bliver ikke betalt for at holde en rest. De bliver betalt for at helbrede en fra, fra sygdom. Så incitamenterne er ikke rigtig til stede i det. Nej, men jeg mener, forbered... hvad hedder det? Nu, nu tænker jeg primært på, at hvis man kan øh, sørge for, at folk ikke når at blive så syge. Ja. altså Hvis man går længere, man ikke har en præsent læge, man kan gå til, så når man er blive så syg, så man skal ind på hospitalet, fordi alle ressourcerne er gået der, så, kan, altså, så vil det være bedre, at man kunne nå at... at blive behandlet inden. Ja, fordi der, er, der er mange på praktiserende læger, og det er, nok, det er svært at få en tid nogle ja. steder og sådan noget. Men, ja. men vi, har en, vi har en analyse, der er færdig nu, som vi øh, snart offentliggør ja. omkring almindelig praksis, så kan man jo læse mere om det. Okay, Jeg vil ikke skum. gå mere ind på konklusionerne i den det er <laughs> men, sådan, <laughs> en ren ja. teaser, du kommer ja, med der? Er det. <laughs> øh, men, men vi har jo netop i analysen omkring øh, svær overvægt. Ja. Øh, så der er en af punkterne også det her med at, at, at forebygge. Altså, at der skulle man være det? langt mere... Hvordan, for, hvordan forebygger man overvægt? Hvad foreslår I, at man forbygger overvægt? Øhm, vi har nogle øh, redskaber til, hvordan man kunne øh, arbejde med det. Og hvad er det for nogle? Det, det er blandt andet, at man øh, kunne... Hvad hedder det? Der, der er nogle, vi har taget inspiration fra noget i, i, i en organisation i USA, der gennemgår den sidste nye forskning hele tiden i forhold til, hvad der er evidens øh, for børn og unge. Øh, for at forebygge øh, svær overvægt. Så vi har ikke lige sådan svaret på, hvordan man præcis skal gøre det, men vi synes, det er vigtigt et vigtigt område at have fokus på, fordi når man først har fået svær overvægt, så er det rigtig svært at komme af med det. Ja. Så derfor synes vi, det er vigtigt, at man, man får, får lagt nogle ressourcer til at finde ud af, hvordan kan man forebygge svær overvægt hos børn. Okay. Øh, og det, det er nogle fysiologiske mekanismer, når man først har øh, taget på. Så lige meget, hvor meget man vejer, så tror kroppen, når man forsøger at tabe sig, at man er ved at dø af sult. Og så ja. sætter den en masse ting ja. i værk, så ja. er det er faktisk nærmest ja. fysiologisk umuligt at tabe sig selv. Okay. Så det ville være rigtig godt, hvis man kunne undgå det. Og det er også fordi, svær overvægt, ikke at man lige vejer et par kilo for meget, det handler ikke om kosmetik, det handler om, at man har sådan en stor fedtmasse i kroppen, at det er blevet sundhedsskadeligt, så kan det også få en masse, masse sygdomme med sig. Yes. Så, så Ja, ja altså. Jeg kender efterhånden en hel del mennesker, der på et eller andet tidspunkt i deres liv har tabt så 15 kilo. Så der er jo nogen, der kan. Det er der. Øhm, så kan man også diskutere, om det er svært at Øh, selvfølgelig. Jamen det, det, er det er helt sådan, at vægtab er svært. Selvfølgelig er der nogen. Ja. Det er jo det, er jo det som, hvis man ikke selv har Temmelig et problem, så, så tænker man altid, så kunne alle bare tage sig sammen. Og det er jo det, som vi også ønsker at få fokus på, at, at det faktisk er en sygdom. Sådan så er det mm. ikke bare nødvendigt, hvis man ikke kan tage sig sammen og det være med at have kraft, så kan man ikke bare tage sig sammen og lade være med at have svær overvægt, og det skal også behandles ja. øh, værdigt og ordentligt ja. med en høj faglighed, faglighed. Bliver det ikke det i dag? Nej, det gør det ikke. Ikke, det gør det ikke gennemgående. Det er slet ikke anerkendt som en sygdom i Danmark. Øhm. Nå, hvis man går til lægen som svært overvægtig, hvad sker der så egentlig? Og siger, at jeg, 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 tænker, kom, jeg lige, kommer, fordi jeg er svært overvægtig. Ja, jeg tænker, at øh, det, det er faktisk det at jeg ikke, ikke har øh, nogle gode redskaber lige nu. Nej, okay. Altså, der, der mangler en god viden omkring det. Mm. Ja. Men vi har, nogle, vi har nogle rigtig dygtige øh, eksperter i svær overvægt med i Atlas, som har været med til at udarbejde den her analyse, som også ligger på vores hjemmeside. Ja. Øh, og som vi også har... Øh, vi har både skrevet et indlæg i Sundhedsmonitor omkring bare analysen, og så også så har vi hende, som vi er meget glade for, Karen Vistoff, som er professor i sundhedspædagogik, som også har siddet med i udvalg omkring børn og overvægt, og som ved en del om det sundhedspædagogiske aspekt, mm. som, som, hvor vi har skrevet en, et, et debatindlæg for nylig, hvor hun også henviser til nogen, hvordan altså hvor vi skriver noget om, hvordan man skal at give over for børn, ikke? Hmm. Øhm, ja. Men, men jeg, er ikke, jeg er ikke selv ekspert i svær overvækst, så jeg, jeg, jeg kan godt mærke, at jeg roder mig lidt ud på dybt vand nu. Nå jeg, du har læst på den. <laughs> men øh, Æm... jeg, jeg har været med til at udarbejde, men jeg er det ja. ikke uh, noget, jeg arbejder ja. med til dagligt, så... Øh, Nej. Men, men ja. Det, det er i hvert fald nogle af de ting, vi synes, der er vigtige, altså, som... Øh, det, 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 er at, at huske, at, at, man også skal forebygge sygdom. Hvad med spørgsmål vedrørende indretningen uh, indretning af sundhedsvæsenet? Altså, der er jo, det, det, det er jo sådan noget, der, jeg spørger, fordi det er jo mm. sådan noget, der interesserer os her. Vi, jo ikke, ja. vi, vi beskæftiger os faktisk også med sundhedspolitik, men, ja, det, er det, er jo, ja. men det er jo de aspekter af det, der handler om, uh, hvordan, hvordan indretter man systemet, hvordan uh, skaber man de rigtige incitamenter i systemet og sådan nogle ting. Vil I også beskæftige jer med den side, eller er det mere det, det lægefaglige? Øh, altså, det kan, det kan jeg ikke udelukke. Altså Ej, det, som okay. jo er... Øh, vi, er jo, vi er jo rigtig mange med i Atlas. Og ja. det er jo en styrke. Men det, det gør også, at vi arbejder ikke så hurtigt. fordi Ej, skal, vi skal, skal tale med <laughs> mange mennesker. <laughs> vi, skal, vi skal ligesom opnå en anden form for konsensus ja. omkring det, vi udarbejder, når vi har en analyse. Det er jo ikke alle, der med til den enkelte analyse. Aha. Det er jo en gruppe, og nogle gange vi har også en analyse, der i gang, som er udfattet en gruppe uden for Atlas. Men det skal igennem det skal igennem hele ekspertpuljen der er en høringsfase på otte dage så, og det tager jo også tid så vi kan ikke bare sådan lige mene noget fra den ene dag til den anden vi kan jo ud, udtale os om noget vi har udarbejdet i forvejen, men vi kan ikke bare lige pludselig, hvis der kommer et eller andet, okay. så kan vi ikke bare sådan i morgen, så fører vi bare lige et eller andet af, det kan vi ikke okay. så det er selvfølgelig også en ulempe kan man sige, men, men, men det er også vores styrke vi er så mange, så det og, og det er der hvor det som jeg taler for, at man taler på tværs af de Lægefaglige selskaber, vi har mange forskellige specialer med. Mm. Øhm, så det er ikke sådan en søjletænkning, men at vi forsøger at, tale, at tænke på tværs af, hin af vores øh, fag fagspecialer. Øhm, og at, at nogle gange, når jeg, når jeg for eksempel ligger noget ud, som jeg tænker, at, det er, sådan, at det, det er sådan, det er, så får jeg jo nogle input nogle gange. Fordi det er en neutral grund, man godt kan give hinanden noget konstruktiv kritik. Og så er der bare nogen, der er helt uenige. Mm. Så og det er jo styrken, at vi sådan kan sparer med hinanden. Ja, ja, det kan jeg godt se. Det er jo, en, det er jo et interessant fænomen. Altså nu... Øh, øh, jeg var så direktør i en tænketank, og da Sebers da startede, der var tænketanksbegrebet jo ikke ret øh, anvendt i Danmark. Øh, det var sådan lidt en, et kuriosum, en tænketank. Det var ikke rigtigt. Og eller Arbejderbevægelsens Hvervsråd, som de kaldte sig dengang, var, kaldte sig jo ikke en tænketank. Det er noget, de begyndte på at gøre, mm. øh, da, da vi havde været der et stykke tid. Og jeg tror, at hvis man lavede en søgning på det, øh, eller en undersøgelse af det, så ville man se, at der var, en, der var ikke rigtig andre end os. Måske øh, Rockwood-fonden eller nogen, der vil kalde sig en tænketank dengang. Men siden af begrebet blevet meget populært. Der er mange, der kalder sig tænketanke. Øh, det, og det er jo sjovt for mig at observere. Øh, men, men det er jo også interessant på den måde, at I er jo en. Man kan jo godt kalde jer en civilsamfundsorganisation, ikke? Altså, I er jo ikke en del af det offentlige sundhedsvæsen, ikke en del af staten, ikke en del af universiteterne eller noget. I er, noget, I er et privat initiativ, der udspringer civilsamfundet. I er heller ikke en virksomhed, så det er jo ikke noget på markedet. Øhm, og spørgsmålet, og det, det, du næsten lige, det du lige har beskrevet, det er jo lidt, hvad jeres berettigelse egentlig er ikke, fordi der, der bliver bedrevet masser af, af sundhedsforskning på på universitetshospitaler og på sygehusene og og så videre, ikke? Øh, og hvad er det så i skal? Jamen der ser du noget? Det er på tværs af fagligheder. Øh, det er i hvert fald noget af det. Kan jeg, kan jeg fornemme på dem? Hvad, men hva, hvorfor er det ellers der er brug for sådan en institution, som en tænketank på det lægefaglige område? Jamen altså, vi vi synes faktisk, at der har manglet længe sådan en tung Øh, en, en vigtig stemme i den sundhedspolitiske debat, øh, fordi at, det er sådan, de faktisk, vi er vi, vi kan godt være sådan lidt nervøse for at sige noget offentligt. Ikke så meget, fordi Nogle vi er. bekymrer for, ja, <laughs> men ikke så meget, fordi vi bekymrer for, at, øh, at, at, andre skal synes, at det er det forkert. Det vil sige, at ikke fordi vi kan være bekymret for, om vi egentlig var helt dygtige nok fagligt, så det kan være svært at sige noget om ens fagområde, sådan offentligt ikke, at man fremlægger sin egen forskning. Eller, men, øh, men at gå ud sådan og, og komme med noget, så, kan, så det, øh, så det har vi manglet. Øh, og, og så, så, det, vi har forsøgt at skabe, er sådan en helt uafhængig, altså uafhængig af nogle partipolitiske interesser eller, eller fag, øh, altså lægefaglige sådan, øh, hvad hedder det, vi har, vi har lægefaglige specialer, som så der hjertelægerne, og så er der psykiaterne, og mm. øhm, sådan også uafhængige af de søjte... Øhm, søjle. Af de øhm, organisationer der, ja. der, der, er, er ligesom at, ja. man har døft øhm, og, og... Og vi, vi synes, sådan, der mangler sådan en uafhængig stemme, som også er uafhængig af sundhedsmyndighederne, og ja, som kan, som kan, kan, kan komme med... Øhm, Ja, egentlig lidt sådan en, en vidneserklæring på, hvad det er, vi går og ser, og hvordan vi mm. rent faktisk tænker, når vi går rundt der på gulvet. Ja. Men er det, er det Atlas, der har en holdning, eller er det dem fra Atlas, der nu laver en analyse, der har en altså holdning? Altså analyserne... Altså, altså man at... kan ikke... Vi, har, vi arbejder på den måde, man kan ikke sådan stå, i, stå, altså stå til, til mål for noget, man ikke selv har været med til at udarbejde. Nej. Fordi det kan jo være, hvis der er nogen, der synes, det var interessant at lave noget om ortoped Jeg ved virkelig lidt om ortoped så, så, så kan jeg ikke sådan rigtig udtale mig, om det sådan er fornuftigt eller ikke er fornuftigt, men jeg kan godt udtale mig, om jeg kan stå inden for det, altså, men det er jo derfor, vi har den her høringsfase, så hvis der er noget, der er sådan helt skør, så kan man altså, vi har haft en enkelt gang, hvor der var en analyse, som den blev ikke til noget. Okay, øh, så, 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 så det det fungerer på den måde, at nogen laver en analyse, og så kommer det til høring blandt alle de der 60 personer. Okay, det er interessant. Ja, øh, så men, men stadigvæk kan, kan andre ikke stå til, altså tø, sådan stå til regnskab for noget, som mm -hmm. nogle andre på den måde har skrevet, eller stå, stå til indtægt for. Fordi hvis man ikke lige ved særlig meget om sundhedspædagogik, for eksempel, ikke, så, øhm, så kan man ikke sådan... Så er det lidt mærkeligt... Vi mærkelig, har statistikere, for eksempel. Men, er ikke, så er det lidt mærkeligt at han skal ikke, over for Man en, skal ikke sådan... Øh, ja. Han skal ikke sådan, stå, inden, stå på mål for, om det er sundhedspædagogiske videnskab, der står i en analyse, øh, nej, okay. altså det forholder sig eller ikke forholder sig. Ikke, så ja... Okay, Jamen, det er jo interessant. Det er jo en interessant måde at arbejde på. Mm. Øhm, vi, vi gør normalt det, at vi, øh, altså vi har det jo sådan at der rigtig mange der ikke ved, og jeg bliver jo næsten altid spurgt, hvad mener C på som det, er, hvad mener på. Mm. En gang mellem så siger jeg, så prøver jeg at se på som mener, og sådan set ikke noget. Jeg har mine holdninger, Mads Lundby Hansen har sine holdninger yeah. og og så videre. Øh, men det er klart, det er jo, jeg ved jo godt, det er ikke sådan det bliver udlagt og, og for de fleste er det jo ikke. vanvittigt interessant at høre? Øh, men det er altså sådan det fungerer øh, hos os. Øhm, når vi laver analyser så øh, får jeg dem altid til gennemlæsning og oftest så bliver de også læst af en eller to eller ikke oftest, men når, når det er relevant øh, så bliver de også læst af en eller to eksterne øh, det kan når vi laver noget på velfærdsområdet være en teoretiker og en praktiker øhm, altså hvis vi for eksempel laver en skoleanalyse så finder vi en der arbejder praktisk på skoleområdet og så finder vi også en eller anden der der, der forsker der skoleforskning men vi sender ikke vi sender ikke ud forbi 50 mennesker og det, det må være det må være en lidt uh, tung proces kan det ikke være det altså hvor hvor, hvor mange kommer med kommentarer det er lidt forskelligt nogle af dem er det, er det sådan, der mangler et øh, ja, er R eller en sted, ja, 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 ja. <laughs> og det, det er meget så nemt, for, at der er nogen, der gider at sidde og læse det rigtig grundigt igennem og ja, se, hvor vi har glemt ja. det er noget. eller en ja. ja Gratis kulturlæsning. Ligesom. Ja. <laughs> øhm, og så var der også øh, vores statistik og læste den omkring de ældre, nej, det var den med svær overvægt, men hvor han havde en virkelig god pointe med, at, øh, at dødeligheden blev øget, hvad mener du med det, Mia? Altså, fordi alle skal dø, så, altså, så i forhold til hvad? Så det er sådan rigtig godt at få det læst igennem, ja, men, men det, det kommer lidt an på, hvad emnet er. Hvor, ja, øhm, ja, vi har 100% dødelighed alle altså, sammen. Ja, ja, det er lige præcis det, ikke? så man kan ikke bare... Ja, øhm, um, øh, det, det ja, altså, men men, men øh, i princippet kan der jo også opstå situationer, hvor der er øh, øh, 10, der mener, at tallet er for stort, og 10 andre, der mener, at tallet er for lille. Øh, og så er der 10, der mener, at det er det Nej, men det er faktisk talt. ikke helt sådan, det kan være, det kan være sådan... Øh, Jamen, det kan vel godt opstå, ikke? Og, og, og det, er jo, jo. det kan jo så være svært at håndtere. Ja, men, men nu, vi har jo ikke... Altså, at, at, hvad vi laver, vi har jo ikke noget løn, fordi vi laver det er sammen frivilligt. Og alle er fuldtidsansatte, som er i tænketanken. Mm. Øh, så, øh, ja, måske med en enkelt undtagelse. Så, så det, hvad hedder det... Vi har ikke, vi har ikke øh, endnu, det kunne vi godt tænke os fremadrettet, men vi har ikke, eller det måtte man ikke sige, men i fremtiden. <laughs> <laughs> Nå, ja, der var, der var den her, jeg lagde ikke engang mærke til det. <laughs> Nej, men jeg hører efter, hvad du siger. Hvad hedder det? Øh, og, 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 udfald, vores, eller, udløb, eller at lave vores egen forskning, øh, men det har vi ikke gjort nu, så vi har refereret til nogle øh, artikler, der for, i forvejen ligger, eller vores egne erfaringer, ja. eller noget af det, som det er med ekspertpolitik i forvejen i gang med, eller har udfærdiget forskning, ikke? eller udvejet. så, øh, så jeg, jeg har ikke, jeg tænker ikke, at vi stiller spørgsmålstegn ved andres forskning, som vi refererer til. Nå, øh, men, nej, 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 men, men, men jeg tænker, selvfølgelig, hvis vi skulle... den, den konkrete analyse, der ja. bliver kommenteret på, der, nu bruger jeg bare et tal ja. som et eksempel til illustration, det kan jo også være andre ting. Hvis nu der står et tal 42, mm. og øh, så er der 10, der siger, det tal det er for højt, så er der 10 andre, der siger, det tal det er for lavt. Hvad gør man så? Jamen altså for eksempel så den her lys der er lige nu, der der er der øhm, vinkling i den, øhm, er ikke blevet tydelig nok. Mm. Og så øhm, så er der en der har skrevet, øhm, og så har jeg forsøgt at skrive det lidt om, eller sådan gøre det mere tydeligt, og så nu har jeg fået den tilbage igen. <laughs> så egentlig var den jo færdig, men så, så må vi prøve at, at arbejde på at gøre det mere tydeligt. Øh, ja. eller, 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 hvis der sådan er uenighed, så må man jo lægge det tilbage til... Øh, altså, vi har også... Vi har, før, vi har den, den analyse, som er, næsten er, er færdig, som bliver offentliggjort lige om lidt. Altså, den blev taget af igen, fordi der var nogle øh, tal, der var for gamle. Og så må den altså, så kom nu, nu er det i orden. Og no, no. altså, det synes, at det, det var refereret til, var, var ikke uh, nyt nok. Altså, så på den måde, så, så um, det, det, det er det en konstruktiv dialog omkring, om det er godt nok, det arbejde, der er udarbejdet, ikke? eller ja, ja, okay. om, vi, om vi kan stå inden for ja, ja. det, om det er rigtigt nok. Ja, det, okay. det er interessant, det er en, ja. en meget spændende måde at, at arbejde på, og det er jo godt også for os uh, og for lytterne at vide, at, at de her rapporter, der, de har altså været igennem mange hænder og blevet kigget på af, af 100 øjne. Have, altså, jeg kan jo ikke love, have at alle har, læst i princippet, men de har i hvert fald mulighed for det. I, princippet, ja. ja. Jamen, det er jo, så det vi jo har, de, godt. har en, en, de, har en, dage, så hvis de ikke har, altså, vi, vi, antager, hvis man ikke har skrevet noget, så har den stillet sine samtykke. Er der andet, du synes, vi skal rundt om, Mia? Ja. ja. altså jeg tænkte, at jeg alligevel ville nævne Inger Ro, som jo, det var faktisk hendes idé, at vi stiftede en tænketank. Hmm. Uh, vi, vi, ja, hvad hedder det? Du har mødt hende vi har stiftet Tænketanken sammen. Hun er næstformand formand nu. Um, ja, I to har, ja, ja, ja. og ja, jeg har mødt hende. Ja, ja. Uh, og, og i, altså, så jeg, jeg, vil gerne lige nævne hende. Ja. <laughs> det er, det er ikke, uh, ja. Hvad laver hun? Hun er også psykiater. Ja. ja. og psykiater er jo rigtig gode til at sige til folk, når noget skør. skørt, så jeg tænker, det er derfor, vi har fået <laughs> <hende>. <laughs> det. jeg skal faktisk jo, lige til at spørge, hvorfor den er startet af to psykiater. Ja, jeg tænker, altså, ja. Det er jo, vi, vi har jo også læger indlagt nogle gange, så vi er jo vant til sådan at sige tingene, som det er. Ja, læger har også psykiater indlagt nogle gange, har de ikke? Jo, jo, det har <laughs> så, vi det. Ja, jeg sagde bare læger. Det, er lignoligt. psykiater også mere. Nej, men øhm, altså, så, så øhm, jeg havde egentlig, jeg var inde i gang med at forsøge at samle et, et netværk af kollegaer. Og så kontaktede jeg Inger, og hun havde så den her idé om, at det skulle være en tænketank. Jeg kom bare til at tænke på at nævne det, da du sagde det her, ja. men nu er det så, fordi der er jo, det er rigtigt nok, der er jo også øh, sund fornuft, som er også er en sundhedsfaglig tænketank, så der er jo mange, øh, der er jo, ja, der, de, de skyder op rundt omkring ja. så Jamen, det er godt det er jo ikke en beskyttet titel så nej det må, det må man gerne kalde sig ja. også for mig man skal, ja, ikke, man, så, skal, øh... man skal ikke kalde sig en borgerlig liberal tænker tak det er også ja Jamen, vi er jo så politisk uafhængige <laughs> ja. ja det er, vi, så, vi er også vi er også partipolitisk uafhængige vi har et borgerlig liberalt holdningsmæssigt udgangspunkt i vores arbejde ja ja men men ja, så, så øh... altså så det vi vi arbejder for det er proportionalitet i sundhedspolitik også den her dialog på tværs Øh, og vi har også andre faggrupper med. Vi har en sundhedsøkonom, en statistiker, vi har nogle psykologer, og den her professor i sundhedspædagogik. Øhm, yes. Ja, og en jurist. Så vi har også andre, men det er primært læger. Ja. Ja. Spændende. Mia Galt-Grandal, tusind tak, fordi du ville være med i SamfundsTanker og tak, fordi I så med og lyttede med derude. Ja, tak.